jer velkommen til vores nummer 2. Yay! Jeg trykker til mig. Vi gør sådan, Jose hun får de gode plus en, der sådan er. Ja, og jeg har fået alle de dårlige. Og jeg mener alle de dårlige. Jeg har fået rådne æg, Pinky Socks, eller hundemad. Og i gode, så har jeg så fået pottet popcorn, Frutti og chokolade. Vi har vasket vores skåle godt og grundigt med sæbe, og de dufter dejligt nu. Det er yeah. Og så har Josef fået, og jeg valgte at tage bræk fra det. Yeah. Så har Josef fået lime eller græs. Ja, lime eller græs. Så har vi baby wipes eller kokosnød. Ja. Og så har vi juicy pear eller kusemand. Og det er jo, og så har hun lige 3 mere end, ikke? Ja. Eller så, altså jeg har 1. Nej, 2 af hver. Vi har 6 hver. Vi har sådan, de her 2 det er ens. Og de, for eksempel, de her 2 de er ens. Ja. Så jeg har 2 af hver slags. Ja. Men fordi så Julie, hun har bare alle de dårlige, og jeg har alle de gode. Plus at jeg lige har det der juicy pear. Hun kan ikke. Hun sagde til mig, at hvis hun fik nogle flere dårlige, så ville hendes maveindhold faktisk komme op. Rigtigt. Og det gad vi ikke at se. Det gad jeg i hvert fald ikke at se på. Og så, men vi havde alligevel den her. Jeg gætter på, at min maveindhold kommer op, så jeg tager den over for mig. Ja. I det mindste så har vi stadigvæk vores skåle, og de kommer ikke, jo min kommer ikke til at lugte af så meget. Det gør min, og så efter siden med i munden, sådan noget. Hvis det er, jeg får bussemand, så kommer den kun til at lugte af det. For det andet vil jeg ikke spille ud. Jo, måske græs, for den smager egentlig ikke så det der. Jeg tog lige en sidste baby wipe. Og jeg fik baby wipe. Baby wipes, den kan jeg godt leve med, den gider jeg ikke at spille ud. Den smager faktisk bedre end cookies. Ja, den er sød. Man har sådan en lille bitte... man har sådan en lille bitte smag af sæbe ved siden af. Hun vil gerne have prøvet kokos. Ja, jeg vil gerne prøve kokos. Altså... Men lige snart du har prøvet, så vil du faktisk ikke have den igen. Okay. Er det sådan en, som jeg vil spille ud? Nej. Altså, det er ikke en tyk med. Og vi har stadigvæk vores cola heromme, og vi har stadigvæk cola. Vi har min jul til det. Yes. Og brækskålen har vi også, så jeg stiller colaen her. Det er min brækskål. Ja, fordi nu har jeg jo fået det eneste, som jeg skal leve med. Det er den her skål her, som jeg helt sikkert vil komme til at spille de her. Jeg får de her 2, fordi hvis det er bræk, og jeg stopper optagelsen, hvis det er bræk, ikke? Jeg stopper optagelsen. Ja, og så tager vi den helt op. Ellers så stopper jeg optagelsen. Ja, men vi kan bare ikke køre den videre. Eller ja. Nej, jo. Vi skal heller klippe og alt muligt, det var faktisk. Det var ikke det. Men jeg ved faktisk ikke om vores første video er kommet ud endnu, men en af jer er ude af om det. Julie, min bedste veninde her, hun er simpelthen så modig, og hun vil lade mig få alle de gode, så hun kan få alle de dårlige. Og bare se, det er min bror. Det er min bror, ikke hendes. Hun er bare min lille gæst. Min yndlingsgæst. Der er jeg bare med. Men det er okay, fordi bedste veninder skal være mærkelige. Sammen. Det er usundt at være. Det er sjovt, at nogle drenge tænker på, hvad laver pillerne så? At vi hygge. Okay, du går lidt forkert. Det gør lige meget. Ja, nu kan I så få at se, hvad vi laver som lige nu. Okay. Jeg tror, hvilken ende vil du starte med? Jeg starter med den. Du starter med den? Ja. Jeg vil starte med den anden ende, så... Hun starter med den her. Jeg synes, det er den værste. Vi tager den værste der. Jeg har rådne æg eller pottet popcorn. Jeg har bussemand eller juicy pear. Altså saftig pear. Jeg håber, hun får en god en. For ellers kommer ens maveindhold faktisk op. Okay, vi tæller 3. 1, 2. Nej, vi skal lægge dem på tungen. På tungen. Høj. Jeg fik bussemand. Jeg fik rådne æg. Det smager ikke godt. Nu er min anden værste fjende. Nu kommer jeg til en af mine yndlings. Baby wipes eller kokosnød. Og jeg kommer til Frutti eller forkert vej. Stinky socks. Jeg kommer til at brække mig med det. 3, 2,
1. Nej, nu tror det er Frodi. Jeg kunne bande mig igen. Jeg fik baby white. Frodi smager godt for nok. Ej, det er godt. Det smager. Nej, det er tykt. Jeg tror ikke, det er sådan et tykt for mig. Det er sådan, jeg ikke god for mig. Ja, jeg er god til at være veninde. Jeg tror også, jeg er god til at være kæreste. Jeg er sikker. Ja, jeg er god til at være mig. Jeg bliver lidt okay. Jeg er også god til at flyve. Okay, lækker. Hallo! Dum computer. Pauseskærm. Jeg fjerner en pauseskærm. Okay, jeg vil lige fylde mit glas op. Noget mere cola. Det går nok lidt tid på, vi vil gerne se, hvad vi laver imens. Nu kommer vi til det ærgerlige. For mig. Der er ikke mere cola. Ja, nu ellers tager jeg bare noget hendes. Jule skal til hundemad. Eller chokolade. Hvad hedder det? Pudding. Pudding, ja. Pudding. Og jeg kommer til enten nyslået græs eller lime. Det er det. Jeg vil faktisk hellere have rådne æg end den her. Sjov nok, ikke? Lime smager virkelig godt. Ja. Jeg griner, hvis du får græs. 3, 2, 1. Lime? Ad. No. Lige på først med lime. No. Måske Køren. Giv mig lige 2 sekunder. Okay. Så kan jeg lige tjekke her. Ja, der er stadig lidt fedt her. Nå, den er der. Kommer jeg dog med? Tyggegummi. Yep. Jeg kommer lige her med noget tyggegummi. Hey, du prøver lidt til mig. Det er min. Den er fandme til mig, den der. Okay. Jeg kommer igen til en bussemand eller juicepære. Det var popcorn, Ja, dobbelt popcorn. Sådan popcorn. Jeg håber det er popcorn. Ja. Det her, det var faktisk juicy pear, men den smager ikke særlig godt. Jeg fik juicy pear. Men den smager altså heller ikke særlig godt. Jeg skal hurtigt tjekke, om den smager. Ej, it's the name. Ja. Ej, okay. Det er bare en person, nu har jeg kun de bedste tilbage. Fordi at, okay, jeg har kun fået en dårlig, og det var bussemand. Den anden, som faktisk også kunne have været bussemand, det var Juicy Pear, som jeg lige fik. Men jeg spillede den ud, for den smager så heller ikke særlig godt, den gør. Indtil videre har jeg 2 rådne æg og en hundemad. Ellers så fik du det tutti frutti. Den smagte da godt. Ja, den smagte mig faktisk ret godt. Jeg kom til at spille den nu. Men jeg tog den bare igen. Ja. Den har ikke råd med spil. Juliane, mine damer og herrer, er ret klar. Hallo, hvis jeg taber noget ude på jorden, hvad æder jeg det igen altid? Okay, men jeg tager videre. Okay, jeg skal ikke tage den til. Jeg spiller fandme bare til den. Så er jeg nået så er jeg nået til jeg har lige lyst til at tage min typen igen. Men det gider jeg ikke nu. Enten kokosnød eller baby whites. Okay, jeg henter min egen op. Jeg skal tage den i dag. Jeg håber på, at det bliver, hvad hedder det, baby whites, fordi at jeg ved ikke helt, hvordan kokosnød din taske er herinde bager, men det er flot. Ja, det skal lige siges. Vi sidder inde på mit værelse nu, det er derfor, jeg kan se top på det.
Hun hedder Talita. Den skal selv have læst. Godt. Nej, jeg skal lige Jeg vil gøre dem i min computer. Vi vil, kaste os ud i. Jeg vil kaste mig ud i en kokosnød, eller Vaporwave nu op igen. Og Julie vil kaste sig ud i enten Tutti Frutti eller Stinky Socks. Jeg er klar. 3, 2, 1. Skal du ud i den fjern? Jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad. Jeg gider ikke til lugt. Jeg gider ikke lugte den der. Altså, okay, jeg spiller græs ud, hvis jeg får den. Den smager ikke så godt. I'm good. Nu vil jeg tykke mig over alt i min mund, fordi så ræber det min smagsløg. Bare have et, ja, det er crispy lidt. Men det gør sådan, at jeg ikke kan smage helt tiden. Nella, hun ligger og ser på, hun er tilskuer. Du smager igen min kat. Altså, du er en kat helt alt, du gør 100 år. Du fik kun mad, så du lige. Nå. Hvad? Igennem 100 år. Hvad? Fik hun sgu da lige? Eller var hun den eneste, der ikke spiste det? Nej, det var Rosa. Okay, jeg har haft mange katter. Jo. Jeg er faktisk lige. Hvilket også er sådan. Der var min vej. Der var en, der havde holdt fisk på. Men ikke. Ja, Julie, hun skal lige få smagen af Stinky Socks væk. Ved hjælp af et tyggegummi. Jeg bruger fandme den her, ja. Hundemad er en af de slemme. Okay, og den sidste, vi vil kaste os ud i, eller Julie vil kaste sig ud i hundemad eller kyllingkød. Og jeg vil kaste mig ud i enten nyslået græs eller dej. 3, 2, 1. Jo. Jeg kan ikke smage. Jeg fik græs. Og fej, hvor der stærkt. Det er chokolade. Chokolade skal bare kraft dårligt. Det er en chokolade. Wow, Einstein. Men, det var det. Vi er færdige. Fuck, den blev faktisk længere end den sidste. Fordi vi ikke skulle noget om. Men tusind tak, fordi I så med. Hej. Og forresten. Jimmy. Kom,